Når jeg siger, at jeg godt kan lide at spille et fabeldyr, så kan jeg også godt lide at spille nogen, der er ondskabsfulde og væmmelige, og fordi jeg forstår dem egentlig så udmærket godt. Altså, de er i situationer, hvor de er langt ude i tårne, og det kan jeg bedst lide, altså, at lave på scenen. Hvorfor det? Jo, for ellers gik jeg måske rundt og gjorde det hjemme. Det ville ikke være så sjovt for mine omgivelser. Felix! Felix! Hvad med lidt opera, Felix? Nej, fru. Jeg blev så træt af musikken i går. Ja, det kan jeg virkelig ikke tage mig af. Felix. Jeg vil ikke! Nå ja, vi er jo da heller ikke dyr. Felix, gem lidt kaffe til mig, hva'? Felix, lad os lege, at vi er en rigtig pæn, jævn fransk familie. Pæn og rolig samlet i køkkenet. Det er aften, jeg strikker. Vi sludrer, det er hyggetime. Med et lig under bordet. Gør som jeg. Glem det. At de ikke skammer sig. At de ikke skammer sig. Fru, jeg kan godt betro den, at mit liv ikke udelukkende har været en dans på roser. Mit heller ikke. Jeg har sukket. Jeg vidste, hun ville svægte mig. Lad mig helt alene med mine depressioner og personlige oprør. En anden ville tage min plads. Det lå i luften. Jeg ville skrive morsomme teaterstykker, irriterende morsomme mænd, uimodståelige. Ja, nu er det kun lykkedes at gøre dem irriterende, ikke morsomme, som de siger. Jeg forstår alt. Og dog var mit højeste ønske at behage. Ja, det vil vi alle. Jeg ville være avantgarde uden at være det, boulevardkomedie uden at læfle for boulevarden, vulgær men distingueret, upolitisk men engageret et eller andet sted til højre eller venstre, stå for et eller andet dristigt, perverst, om ikke andet så på plakaten. Ja, det hænder jo for alderen ved at være pornografisk, uden at vide det. Fru, jeg har altid vidst det. Jeg har aldrig været pornografisk uden at vide det. Jeg har altid vidst det. Betro dem til mig. Og til mig, og til mig. Hvad er det, han siger? Ja, det ved jeg virkelig ikke. Hans stød går så langsomt, den begynder at gå med på nerverne. Men nu er alt for meget om livet, og livet går ind på nerverne, ikke sandt? Ja, altså det er et stykke, men det er et ubeskriveligt stykke. Det er vanvittigt morsomt og vanvittigt uhyggeligt. Og der er jo mange, der siger, at sådan nogle damer findes ikke. Selvfølgelig har hun måske også trukket lidt rigeligt op omkring øjnene. Men altså, der findes vitterligt sådan noget. Ja, i det virkelige liv? Ja. Det synes jeg. Hvor har du det fra? Ja, det har man jo fra livet selv, ikke? Altså, det har man jo. Man har jo. Hvor skulle man tage det fra, medmindre det er noget, man har inden i sig selv, eller noget, man har oplevet i livet? Jeg havde for eksempel et par fastre, som jo formodentlig uforskyldt var kommet ind i at være negative, misundelige og ondskabsfulde. For eksempel sagde den ene af mine faster, min far havde været gift før, han var 18 år ældre end min mor. Ikke? Og så fandt han jo den her unge, meget smuk, min mor. Og de her to bitre damer, de fik så den her unge, sorthårede skønhed med knold i nakken og midterskilning og det hele ind i huset. Eller ind i familien. Og det kunne de altså ikke klare. Så de sagde, mens hun hørte på det, det var ærgerligt, nu havde vi ellers lige vendet os til den anden. For eksempel. Ja. Og bare det at kunne sige det, er jo forfærdeligt. Så sådan noget er jeg faktisk opflasket med. De kunne heller ikke lide mig, og det kan man jo mærke. Som barn kan man jo mærke sådan noget. Hvis der er nogen, der tager en i armen, eller siger, nå, hvordan har du det, og prikker sådan med en væmmelig finger, ikke? Og det har jeg da brugt. Det der med at prikke. Det bruger jeg for eksempel i Storhertugindens afsked, hvor jeg siger, unge mand, så får han sådan en finger ind, som er så modbydelig, altså.